I fremtiden har vi brug for langt større mængder af grøn energi til at dække vores behov, når vi skal skrue ned for de fossile brændstoffer og op for den bæredygtige energi. For eksempel ved at erstatte benzinbiler med elbiler, eller ved at opvarme vores huse med varmepumper. Og det er nødvendigt, hvis vi skal nå regeringens mål om at reducere Danmarks udledning af CO2 med 70% frem mod 2030 og med 100% frem mod 2050. Derfor arbejdes der på at etablere to energiøer, der kan producere grøn energi i hidtil usete mængder. Men hvad er en energiø egentlig? Energi handler om at på en effektiv måde at hente energien ind fra havområder, som ligger langt fra land. Så det er simpelthen en effektiv måde at hente energien på. I dag, når vi laver offshore vind, så bygger vi nogle parker, der ligger relativt tæt på kysten, og så trækker enkelte kabler fra hver enkelt park ind til land. Når man går rigtig langt ud på havet, så er det en rigtig god idé at lave en ø eller en platform, en slags hop, hvor man samler al energien fra omkringliggende havmølleparker, og så med store forbindelser trækker energien ind til de omkringliggende lande. Samtidig kan man så også bruge de her forbindelser til at udveksle energi mellem landene, når vi ikke bruger kapaciteten til at trække vindkraften i land, altså når det ikke blæser. Så på den måde kan vi også bruge hele infrastrukturen til at balancere systemet. Danmarks to første energiøer skal være på Bornholm i Østersøen og en kunstigt etableret ø i Nordsøen. Energiøerne skal opsamle strøm fra nye gigantiske havvindmølleparker. Strømmen skal blandt andet føres tilbage til de danske forbrugere og bruges til elbiler, varmepumper i husstanden og virksomheder, ligesom der også skal eksporteres strøm til vores nabolande. På sigt skal der også kobles Power-to-X-teknologier til energiøerne, som kan omdanne strømmen til brint og andre grønne brændstoffer. Brændstofferne kan bruges i eksempelvis fly, lastbiler, oceangående skibe og industrielle processer. De to øer planlægges at have en produktionskapacitet til dækningen af elforbruget i 12-13 millioner husstande. Men projektet kræver forskning, udvikling og innovation i stor skala for at lykkes. Med dyrene, der får vi den her massive mængde af vedvarende energi ind i systemet. Og det er jo bydende nødvendigt, fordi det er det, vi skal med den grønne omstilling. Men det er også en udfordring, hvordan vi så får transporteret energien ud til den sidste villavej, ud til elbilen og varmepumpen. Også sørge for, at der er en balance mellem produktion og forbrug hele tiden. Derudover vil vi også gerne producere grønne brændstoffer til den tunge skibstrafik og flytrafikken, hvor vi ikke kan elektrificere. Og der kan vi så tage noget af den energi, der ikke skal bruges som el her nu, og konvertere om til brint og videre til andre brændstoffer. Og det har jo den egenskab, at det relativt let kan læres. Og på den måde kan man også løse udfordringen med at få balanceret systemet ved at indtænke Power-to-X og brint ind i energiøerne. Den første energiø, der planlægges, er Bornholm. Her skal teknologierne testes, hvilket åbner op for et nyt potentiale for den grønne omstilling og den danske energiindustri. Her på DTU har vi jo forsket rigtig meget i, hvordan man skal lave de her energiøer, så de bliver både robuste og omkostningseffektive. Og Danmark bliver jo foregangsland i forhold til de her energiøer. Energiøen på Bornholm, der bliver klar i 2030, bliver verdens første rigtige energiø, og vi kan afprøve en hel masse af de løsninger, som skal til for at lave energiøerne på en klog måde. Det vil give Danmark en unik mulighed i forhold til teknologi og erhvervsudvikling i industrien, og lykkes det, vil det gøre Danmark førende i at anvende og udvikle vedvarende energi i mange år frem.